come and get it. Oh, hi, Stefan. So we come to another episode with Empire Mom, Sovereign. Oh, yeah. Yeah, die. Mom's first episode. Oh, yeah. Yeah, but you see on screen for first episode of Sermon. That escaped on Game of Thrones. Yeah, so we can see you here. Victory. Yeah. We're gonna die. Yes, keep on fighting. Oh, yeah, the influence of this. And to do. Så var der i denne måned. Den var helt nede i denne måned. Men jeg hører bare lige vise, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet et furnitrum. Med forskellige blokke her. Og så har jeg også lavet et hitrum først. Først det der, og så det der. Så lavede jeg fra det andet. Og så lavede jeg en der. Og så er jeg jo gået. En gang af her. Men allerførst lavede jeg en. Og så har jeg lavet. Lige nu har jeg lavet et tårn. Og ja, der er min lighter laundry. Bare noget string. Tårn. Okay, jeg skal. Jeg har valgt at fjerne det tag. Skal vi lige have en ny kamera. Men nu er jeg nærmest lige også blevet færdig med det hemmelige rum. Nå ja, min shelterbox. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er der opbevaring til shelterbox. For eksempel. Og det er ikke det, jeg har så. Jo, jeg har bare kunnet det. Diamonds. Og hvis jeg lige gerne vil have det. Hello. Prøv en gang. Sådan. Det driller en gang. Så kan vi se. Nå, nu kan jeg. Hvis jeg lige vil have nogle emerald, så er man lige der. Og hvis jeg lige skal bruge boksen. Hallo. Oh my god. Det der skal jeg lukke. Kom lige med den igen, tak. Når man gør det. Når man gør det på cam, så virker det aldrig. Så kan man lige tage den med. Og ja, man kan se den her måde. Og så lige sætter den ned. Sætter den også der. Og så har den stadig. Jeg ved godt, jeg bare lige husker, men det der er sjovt. Så prøvede jeg lige at lave et design. Et andet et. Og der bliver det ikke. Og ja, der er også en gang her. Jeg skal lige have en redstone torch på os hele tiden. Den er base. Og ja, når den lyser. Og hvis jeg trykker på knappen. Ja, så bliver det ikke. Det er lige. Så lige på det her. Det virker. Så kan man. Nå ja, vi skal lige se. Ja, så lukker den. Så kan vi se. Ja. Come on, lay in again. Så skal den lige. Det er den anden lampe gør. Men vi er. Ja. Ja. Nå ja, vi skal lige have spor om.
There are sneeze kit man in a barrier block stealth. No spawn. So spawn. Yeah, little head. Are they bits? Let's go. Whoa. Yeah. Så kan man lige se, at de nåede lige at pynte op inden det. Ja, der kom problemer. 1, 2, 3, 4. Ja, det er ligesom. Men der er nogen, der har sat gaver. Og en lille hørvandsting. Der skulle have været til dem. Lille shop, der er lukket på grund af. Det bliver opdateret til en brænder. Så var der lige lidt brugt lidt lag med nogle plukker. Hvad fanden fik jeg bare to? Far. Ja, så er der en lille fyrkommeration. En flot lastbil. Bygget. Flot og flot. Det vil jeg nødt til, men det er opgivende. Hvad skulle man kalde det? Ja. Så. Så er vi bare det er lidt gode ting, der lige skulle holde op. Så skulle man tage det til mig. Og for den gives det. Og her. Så er der storage room til det. Men den er shop bliver jo ikke noget alligevel. Og ja, så er de lavet. Jeg kunne bare lige efter min gamle dag. Oh. Tre. Ja. Okay, man skal ikke holde. Man skal bare slå. Ja, det er jo strong. Så er det derfor. Så også blev det sådan. Helt sjovt nu. Okay, det er ikke sikkert af mit job, tak. Så er det ikke det. Gaming. Det er bare. Curse of Edge. Hvad er det, jeg skal her? Bare tage. Jeg må godt. Det var ikke, jeg kom til at. Hvad er vi nu? Strandtegning. Okay. Okay, man kunne køre diamant af ham. Kører nogle røde kister. Jeg ved ikke hvorfor. Ja. Så er der nogen, der slår sig. Der. Der. Nu stopper det. Redstone. Så er det en genbrug. Jeg sætter aldrig så mange kister. Her en bone block. Og en lille
show his toy, hands out the back of the shop, all I mean. You know, so when I'm going in the young meadows and it's feet, it's the music for crazy. That's a turn the foot and stone the toy can. What's the smear? All over. Okay. Yeah, they're coming. The hitman's ship. The hell? Oh, no, no. Not the demon. Sad, if I didn't get my instrument down, whatever me. The river could try. When I got a missed opportunity, I was able to put the precarious egg. Sorry, I don't know how to use it. Sorry. I'm on spot mine. On the soon, but I don't need to do the machine. Okay, for what? So far in the first space here. The honey. Charge popcorns. Then we have put melon. Golden melon. Melon foam. That's what I am. Brings
machine. And Tango Tech. Hulk, if the mango was an octopus. If we got Jan's fucking spester. Jan, fuck. Mit Wurf auf Fanskun. Und zwar nie am ich da wie Haus hat so da. Und der Jan war praktisch aber das. Und der andere war. Was Mensch. Det var den gang noget på kommer. Jamen, næste gang we know. Home, home. Så er Peter i at starte lidt op. Og den også herovre, som jeg ikke vil have skud. Men en af dem er bare big der er her. Okay, han søger dig til kistum. Og det går lidt til på grund af, at det skulle være i dyr. Jesus fucking Christ, the boy. So long ago. Perfect scan. Timing tape for the health diner. Little killer. Men han dør også. Han er ned på grund af jeg. Han skal. It's fucking killing. What about them? Jeg kan ikke en bam. Han bare rive det hele ned og lade det stå. Eller så må du bare tage det stå. Men lad os lige gøre mig. Jeg tror faktisk, at vi lige kan hoppe ind på den gamle, på den nye og se, hvor jeg bor. Okay, velkommen tilbage. Så er vi inde på den nye, så der er lige nogle træer derinde, det er lige meget. Men her bor jeg, en Mushroom Island. Jeg har allerede skaffet lidt ting. Lidt diamanter. Og så er jeg bare lige en charlet. To dage. Første bum er her, en festiv. Så er jeg bare en charlet. Med spinach, spar for 42, salt og kush. Nej da. Så er det bare en verden af min søvn. Nej. Der var lige nu. Ikke. Der kan vi lige sætte over. Skal vi samle det. Jamen og guld. So and I have the latest alligators. No, I knew that I out. Oh, God, Vic. Yeah. Oh, yeah, I'll see you next time. Så jeg får krøv af
Mushroom alone. Yeah, barely we are happening fine. Mushroom cool. Boom. Come on. Sorry, I'm banging. Okay, go for it. Go on the current. Now, what? When the latest allocate.